videoer, men det var altså det, vi tog udgangspunkt. Vi startede med Swords. Ja, det var det, vi startede med. Så meget kort lille video i det her. At Cyber var med i dag, at det er den ægte par, der står, og manden skal til at ud og cykle. Og Rune siger, du ser mega godt ud, du er mega klar til at tage ud og cykle, men man så går udenfor. Så kommer vi til det her. Der er måske nogle børn, der leger. Sådan her, hvad de leger måske med børn og prinsesser eller en eller anden. Og så spørger det lille barn, bedste barn, hvor er din Rune henne? Så det er sådan det overordnede koncept, det er, at man husker, at man husker cykle hjem. Det er ret sødt, altså det er ret fint, at det bliver kaldt kronen. Men jeg tænker også, at det kan måske godt, i hvert fald den der, I har tegnet cykelhjelmen med kronen på, det minder mig lidt om sådan en børnecykelhjelm. Nej, men det er fordi, man kan få de der cykelhjelm til altså små børn, når de sidder bag på cyklen, som er en cykel med en krone på, ikke? Altså sådan, jeg ved ikke, om hvis det var en pose, om det ville appellere til 65 plus. Ja, det er rigtigt, det var sådan meget sammenhæng. Ja, men så skulle man bare undlade kronen, og så bare det cykelhjelm. Ja, altså fordi jeg tror måske, man kunne godt skrive husk kronen, og så det bare var en cykelhjelm. Men hvis man skulle huske kronen, så kunne man også huske at have et billede af en cykelhjelm, for ellers så giver det. Ja, for så man heller ikke kronen. Så det er sådan lidt sådan tvetydigt. Ja, præcis. Det er jo bare, hvis man nu forestiller sig, at det er en pose, der er en, der hænger ude på Nørrebrogade, og man cykler ned igennem, og jeg ville se en hurtig, mens jeg cykler, så tror jeg, jeg ville tænke, at det var kampagne til børn. Ja. Og ikke til 65. Ja. Men jeg synes, det er meget fint, det der med, man kalder den noget, og barnet siger, hvor er din kone henne, og sådan noget. Det var sjovt, det at køre det der sådan eventyr-tema med corona, kappe og fakler. Ja, den corona på cykelhjelm var også det eneste, jeg lagde mærke til, som jeg skulle huske at sige noget. At nogen har bare noget at sige, okay, copy-paste. Svært med kritik, men jeg synes, det er rigtig fint, det der med, at når det er plus 65, at, det, at man også fokuserer på børnebørn. At man ligesom springer det der, måske det der forældre led over på en eller anden måde. Det synes jeg er en...